Jeg kan til at tænke på et musik, jeg har set, der ikke virker. Ja. Det er det, jeg øver mig på. Det kunne godt risikere at virke. Det må I gerne klappe, ikke? Okay, det kommer her. Det er et trick, der ikke virker. Det er måske. Der fik jeg. Ja, det var lige ved at gå galt, mine damer og herrer, men det gjorde det heldigvis ikke. Vi skal bare sige, at vi har jo. Trick, der ikke virker. Det har I lige set. Og så har vi det. Okay, hvor hurtigt det virker. Her kommer det. 1, 2, 3, Ja! Det er det heller ikke. Ja, nu virker det. Nu må I gerne klappe. Ja! Hvor er lige verdens sværeste træk på en jafto? Det er sådan herude. Der er lige et problem med selerne backstage. Heller ikke briller på, jo. Nej. Det er helt jævnt med det her, ja, det tænker jeg faktisk på. Ja, vi kan lige så godt bare fortsætte til for fuldstændig galt. Er der nogen af jer publikummer, der har set 2 djævlespil på en stor altså ikke på de sociale medier, men sådan i virkeligheden. Der er ikke nogen. Det kommer nu. Det damer og herrer. Så var det, mine damer og herrer. Ja! Og skal lige prøve at høre jer, om I kunne tænke jer at sige et træk. Ja, kunne tænke jer at sige et træk med 2 gange ord. Kan du tænke jer at sige ja? Ja! Så er det! Det er ikke været der nu. Kommer her. 1, 2, 3, 4. Ej, hvor flot er det! Hvor lige har ikke mere, så håber jeg, I bliver imponeret. Bare skal imponere heroppe i front og selv. Er vi klar? Ja. Kommer her. 1, 2. Det er ikke tænkt på, at vi ved, men når det er vind i Jeg kan også et trick, jeg heller ikke kan. Skal vi ikke tage det i stedet for? Hvis nu I tager den ene arm op i luften. Alle sammen den ene arm op i luften. Vi alle sammen den anden. Det var den anden. Og så den anden arm op også. Hvis I så ser tricket løbe, så klapper I alle sammen. Kommer her, I bare se her. Hænderne op eller bukserne ned. Er I klar? Ja! Okay, her kommer det. Ja, klap alligevel! Ja! Despacito, Filus, von Eltern Kriegerbaum, Westel! Sikke en omgang, direktør. Sikke en omgang.
kan vi så... Jo.